Så vil jeg gerne byde velkommen til Svend Hvidtfelt Nielsen, som i dag vil fortælle om sin tredje symfoni, der er skrevet i 2010. Velkommen, Svend. Ja, tak. Og det er rigtigt, jeg vil gerne tale om min tredje symfoni. Og det kan være lidt pudsigt, når man tænker, at det er et værk, der er 10 år gammelt, om ikke jeg havde noget, der var lidt nyere. Men dels er det jo det, at den er jo faktisk udkommet for et år siden. Kom den på Dacapo i en meget fin indspilning, som Aarhus Symphony Orchestra lavede under ledelse af den fremragende Henrik Vagn Christensen, som jeg skylder meget, fordi han har virkelig gjort mange, lavet gode indspillinger for mig. Men og det er den ene ting, altså så på den måde er den jo i en vis forstand, den har kun været ude i æteren et år, så der er den, der har den en lidt form for en yngre status. Og så er der det ved det, at i den symfoni, der gør jeg nogle af de ting, som jeg bilder mig ind af noget, der rigtig interesserer mig, og som jeg også bilder mig ind, gennemstrømmer meget af den anden musik, jeg også laver. Og det, jeg laver i den her symfoni, eller det, jeg prøver at gøre i hvert fald, det er at skabe en musik, der består af en række uafhængige enheder. Jeg har i programnoten prøvet at beskrive det på den måde, at man skulle forestille sig, at man sad på en plads, altså Rådhuspladsen for eksempel, og det skal ikke være i dag selvfølgelig, det skal før coronaen eller efter coronavirus, på et tidspunkt, hvor der er masser af liv og bevægelser derinde. Og så skulle man prøve at tænke på min musik som de forskellige personer og mennesker, grupper, bevægelser, biler, hvad man nu ellers kan finde derinde. Der er jo noget i den sammenligning, der er fuldstændig håbløst, fordi min musik lyder hverken som mennesker eller som biler. Men det er jo det, der er tanken i det, det er det med de selvstændige individer, som jo i og for sig ikke har noget smidt med hinanden at gøre. Men hvis man sidder på sådan en plads og ser folk gå, så vil man jo se nogle mønstre. Folk vil jo passere hinanden. Folk går faktisk ikke ind i hinanden. De går for sådan set altid udenom. Og man kan se et menneske forsvinde. Måske forsvinder det menneske lige præcis samtidig med noget andet sket et andet sted. Og så ser det ud som om, at mennesket forsvinder, fordi der sker noget andet et andet sted. Det er sådan lidt af grundpræmisserne i min tredje symfoni, at jeg prøver at få tingene til at lyde som om, at de sker på grund af noget i et forløb. Men i princippet, så sker de uafhængigt af hinanden. Og det er jo selvfølgelig også løgn. Selvfølgelig kan man ikke komponere sådan og bare sige, nu kaster jeg nogle ting op, og så må det lyde, som det lyder. Så jeg har jo siddet hele tiden, og jeg har netop siddet og sørget for, at mine mennesker ikke støder ind i hinanden. Jeg har også sørget for, at når nogen forsvinder, så gør de det gerne på en særlig måde, sådan så at der sker noget andet samtidig, et andet sted tager over. Men jeg har også prøvet at gøre mig meget umage for, at der er ting, som er fuldstændig uberørt af det, der ellers sker. Altså, at der kan være et enormt fortissimo og et kæmpe kraftigt brag et sted, samtidig med, at nogen spiller meget svagt. Problemet i den tanke er, at dem, der spiller meget svagt, de forsvinder. Men altså, ideen er det alligevel. De kan måske ligge i baggrunden, måske ligger de i et højt leje. Og måske er det, eller det er ikke måske, fordi det er sådan, for eksempel i et klimaksted, eller det mest kraftige sted i stedet i symfonien. Når det holder op med et kæmpe brag, så er der en musik inde bagved, der kører videre. Og lidt senere kommer nogle flere brag, som hører til de store brag. Så derfor bliver de ved med at være fortissimo, selvom resten af musikken er svagt. Det var sådan et sted, hvor for eksempel hvor Henrik Vagn, min dirigent, han spurgte, om jeg også var sikker på det, fordi han tænker jo mere musikalsk. Jeg tænker sådan, her har vi et, der er musik, der tynder ud her, der er musik, der bliver sværere. Skal de forskellige indslag af, hvad der kan være af akkorder og brag, skal de så ikke også være svære at følge musikken? Og det var så der, hvor sådan et eksempel på at sige til ham, nej, det skal de ikke, for de har i princippet ikke spor med hinanden at gøre. Det er to forskellige verdener, der bare ligger på samme tid. Og for at få det der til at fungere, så har jeg jo også prøvet at være meget, meget firkantet. Det er sådan lidt firkantet i den forstand, at trompeter, de spiller én ting. De spiller hele tiden fanfare. Og de har sådan deres eget forløb. Der er selvfølgelig mange pauser ind imellem, så der er plads til den anden musik. Men de har deres fanfaremusik. Hornene, de har sådan en form for koral med rene træklange, som ser deres farve. Trombonerne, de spiller også lidt koralagtigt, men det er noget, hvor der helt sikkert glissando i deres bevægelser. Så er der fløjter, de ligger oppe i toppen af registret og har nogle små violende bevægelser, og klarinetterne har nogle meget ornamenterede bevægelser.
nærmest girlander, og oboerne har lidt mere sangbart. Og fagotterne, de lyder som sådan nogle små, jeg ved ikke hvad det er, nogle flodheste, der danser. Så på den måde har jeg prøvet at høre, okay, det er så hver sin ting. Så er der strygerne. Strygerne har deres helt egen sats, som faktisk er fra, nu kommer en lille reklame her, fra en sats for strygeorkester, som jeg lavede forud for symfonien. Hvor store dele af den sats faktisk indgår fuldstændig uændret. Den sats er i sig selv en fuga, eller en kanon af den. En kanon i forskellige tonarter, eller forskellige skalaer sat sammen. Og hvis jeg husker rigtigt, så er den garanteret også gylden proportioneret. Det tror jeg, den er. Sådan, så det bliver hurtigere og hurtigere og tættere og tættere. Den der kanon, den bevæger sig gradvist fra det dybeste leje overhovedet og opad. Og hele den idé med en bevægelse fra dybt leje opad, den præger hele symfonien. Så det er noget, alle instrumenterne gradvist gør. Det betyder, at fagotternes flodhestedans, den på et tidspunkt går faktisk over i oboerne, og bliver overtaget af oboerne, og glider ind til at blive lidt af den obo-melodi, der hersker. Endelig er der også en selvstændig, eller ja, de er jo alle sammen selvstændige, men ja, en ting, jeg vil fremhæve, en engelskhorn. Engelskhornet, som har en melodi, der gradvist udvikler sig. Første gang, vi hører engelskhornet, er det en tone, næste gang er det to toner, tredje gang at begynder at blive til en melodi, der vokser. Men efterhånden som engelskhornet også kommer op i højere leje og lyder mere og mere som obo, så smelter den sammen og bliver til obo-melodi. Hvorfor har du valgt den der, at det går fra det dybe og så går op i det? For at få en retning. Ja. En retning og en bevægelse. Og det er faktisk en retning og en bevægelse, der præger alle de tre værker, der er på den CD. De starter alle sammen i dybet og ender alle sammen helt op i toppen. Så det synes jeg også var en sjov ting ved at sætte netop de tre sammen, og så var der sådan en lighed mellem dem. Jo, men det var også lidt, fordi jeg måske, jeg ved ikke om jeg kan sige, at jeg er en tøsedreng, eller også er jeg sådan en, der også godt kan lide, jeg vil være sikker på, at jeg kan lide det, som jeg selv laver. Altså jeg laver noget musik, som jeg gerne vil høre, og jeg vil rigtig gerne høre en musik, der samtidig med, at den har denne her polyfoni, altså og i princippet uafhængighed af hinanden, så er det jo, det er jo sådan noget romantisk noget måske, men jeg vil gerne have, at den der uafhængighed, principielle uafhængighed alligevel smelter sammen til et samlet forløb. Ja. Ellers var det ikke en symfoni, synes jeg. Det er en symfoni, den har en eller anden form for eksistentielt udsagn, og den fornemmelse, som man har ved den der lange bevægelse op, den betyder noget for mig. Jeg ved ikke, noget som jeg ikke kan sige på ord, fordi, og det er jo kun godt, fordi hvis jeg kunne sige det på ord, så var der ikke nogen grund til at skrive en symfoni omkring det. Så det er et eller andet. Og jeg kan også sige, der er faktisk, nu når jeg har hørt nogle flere gange, man kan godt diskutere selve slutningen i den, om den faktisk er for lang. Det bliver et ret langt stykke tid, er man oppe i det tynde leje, hvor der kun er plads til fløjte, obo, klarinet kan spille, og så er der violiner, strygerne er også stadig, der kommer en soloviolin. Den skal man lytte godt efter. Jeg tror, det er vigtigt at lytte godt efter den soloviolin, for hvis ikke man skal kede sig så døde lige i slutningen. Men på den anden side set, så er den der tid, det er jo også en faktor i sig selv. Man kan sige, at kedsomhed er en faktor i sig selv. Ikke? Så jeg bilder mig jo ind, at det er så meget, desto rarere, når den slutter, og det bliver så meget mere effektfuldt, fordi det alligevel har måske varet lige en tand for længe, inden vi kommer til den slutning. Og trods alt er det jo ikke længere end 20 minutters værk. Nej, det er kun 20 minutter, ja. Det er rigtigt. Og den slutning, det var måske 3 eller 4 minutter. Det er i hvert fald set værre i musikhistorien. Det er set værre, ja, det er det. Jamen, jeg tænker altid på, jeg kan jo sige sådan noget, som hvis det var Poul Ruders, så vil han jo vende det hele på hovedet, så vil han sige, jeg bider ikke til benet, det er fordi jeg holder fast, så kan I klare det eller være. Ja, tyskringene kan valge fra, de seje kan høre det. Sådan kan man også sige det. Ja. Det er bare forskellige ord for det samme. Ja, og med de ord, så vil jeg sige tusind tak for den her indføring i 3. symfoni, som netop kan høres på Dacapos indspilning, der udkom sidste år, og den linker vi også til her efter videoen. Tusind tak, Svend. Velkommen, godt. Og tak for det. Hej. Hej.